Ja, nu er prøverne så i fuld gang, og jeg er her og at være med en gang imellem. Og det er jo vildt fedt at se, som de bare arbejder mega positivt og godt og professionelt med teksten. Og min opgave er egentlig at sidde og lytte med, og hvis der er nogle af replikkerne, der skal justeres lidt. Man kan regne rigtig meget ud, når man sidder og skriver et manuskript på skrivebordsplan, men der er altid en lille procent, som der skal korrigeres, når man så er sammen med levende mennesker. Og det kan være både noget tidsmæssigt, altså hvad vi kan nå, men også at det er forskelligt, hvordan skuespillere udtaler replikker, og hvordan ord ligger i deres munde. De er jo også individuelle og har individuelle talenter, så der kan man også justere lidt ind efter skuespillerne.